Velkommen til en kort lille video, der skal tage hul på analyse af lyrik. Vi skal nærme os den genre på forskellige vis, og den her video kan hjælpe jer til det arbejde, som skal gøres i næste time omkring at analysere lyrik, kigge nærmere på digte. Vi har været igennem genrerne. Vi har kigget på det, vi kalder for den fede genre, fiktionen. Vi har også kigget på nogle fakta-genre af forskellige slags, blandt andet fakta-genre, der udtrykte holdning, at man kommenteret på, hvad andre synes. Vi har kigget på de forskellige avis-genre, der lå i det felt. Og vi snakker om, at den sidste lillefingeren, den lille, den korte genre, det var der, hvor vi læser digte, altså den lyriske genre. Så bare lige for at repetere det, så kan man sige, at lillefingeren, jamen på lillefingeren, der har vi den lyriske genre. Og skulle man definere lyrik, så kan man sige, at det er et forsøg på at sætte ord på følelser, og følelser på ord. Og nogen synes, at det er der, man sådan kan virkelig se det for sig, det der bliver beskrevet. Så uanset om det er et bankende hjerte, eller et liv, der bliver krøllet sammen i form af en coladåse, ja, så kan man måske overføre nogle lyriske billeder til noget reelt indhold. Og på den måde så er den lyriske genre rigtig spændende, men også nogle gange lidt vanskelig. Her har jeg et eksempel på sådan et lille digt, som er skrevet den 9. april, da Danmark blev besat af tyskerne i 1940. Og den indeholder sådan set en masse af de der ting, som er typisk for den lyriske genre. Tit så tænker man, når man hører digte, jamen det er noget med, at det rimer. Og fløj rimer på støj, og tage rimer på smag, og forstod rimer på rod. Og alt i alt så kan man sige, at der ligger jo de der klassiske rim, som vi kender. Men det har også noget at gøre med, at man forsøger at få sat følelser på sprog, og sprog på de følelser, man nu har. Så i stedet for bare at skrive flyvemaskiner, så ved vi godt, at når der er tale om mørke fugle, så har vi allerede en stemning, en atmosfære af, hvad der er i gang. Og vi ved også godt, at hvis noget det går til hjertets rod, så er det noget, der betyder noget. Og hvis vi virkelig skal tage billedet reelt til os, så skal vi forestille os et brød, som man tager i munden. Et brød, som er bagt af ufrihed. Hvordan smager sådan et brød? For der står jo på det reelle plan i det her digt, at vi fik ufrihedens brød at smage. Så må vi prøve at tage den følelse ind af at bide i sådan et brød. Og så kan vi bagefter begynde at snakke om, jamen hvad betyder det egentlig at bide i sådan et brød? Eller man kan sige, at nogle gange så er der et nyt ord, som opstår i den lyriske genre. Et ord som smertestum, som ligger herover. Smertestum, det er et godt ord, synes jeg. Fordi ikke alene, så kan man jo sagtens forklare, at jeg blev så ked af det, så jeg slet ikke kunne sige noget. Men vi kan samle alt det der sammen i et enkelt ord og sige, at jeg blev smertestum, eller bare skrive smertestum. Så har vi netop den lyriske styrke i, at det er kort, det er præcist, alt sammen ligger faktisk i et enkelt ord. Så her er et godt eksempel på et forsøg på rent lyrisk at ramme ind, hvordan var det at blive besat af tyskerne den 9. april. Ufrihedens brød, hjertets rod, smertestum. Der er masser i sådan et digt, som vi sådan kan sanse eller tage og føle på. Og det leder os videre til måske et forsøg på at indkredse, hvad er det gode digt, og hvad er det, den lyriske genre kan? Ja, for det første så er det gode digt præcist her nu beskrivende. Man kan virkelig se det, sanse det, smage det, høre det, lugte det. Det er universelt, og det er sådan set bare et fancy ord for, at et digt jo gælder lige her nu, men også har det her lag af at gælde til alle tider. Det er derfor, der er skrevet så mange digte om kærlighed. Det kan sanses. Det er rigtig godt at få hørt et digt, så man ligesom får lyden af det ind i hovedet også, så det kan fremkalde en stemning eller en atmosfære. Og når man selv siger digte, og det er også nogle af de digte, der måske rimer, eller har en bestemt rytme, eller en bestemt klang, ja, så kan man hurtigt fornemme, om det ligger godt i munden, som et sødt eller et surt bolsje, er der en eller anden gang har sagt. Er det rart at sige, eller er det tungt at sige, smertestum? Så er vi ved et begreb, som I skal bruge her den kommende lektion i forhold til at finde kontraster. For digt har ofte kontraster i sig. Hvis vi nu lige prøver at hoppe til et af de digte, som vi har kigget på, nemlig Benny Andersens digt, En tændstik blusser op i verdensrummet. Livet er smalt og højt, hedder digtet. I har læst digte, men prøv at se, hvor nemt man, også hvis man skulle fremlægge det for andre, hurtigt kan finde kontraster, modsætninger i sådan et digt.
Ja, vi kan jo tage det helt konkret, og så kan vi sige, jamen der er i hvert fald noget i det her digt, der handler om død. Jeg markerer det lige, trækker det ned i min PowerPoint, og så smækker jeg det ind her. Hvis jeg skal se, om der er en kontrast til det, lad mig så prøve at gå tilbage til digtet. Og se, nå ja, hvad står der ellers her? Jamen det modsatte af død, det er jo noget med liv. Hov, den har vi her. Jeg markerer, trækker det ned, holder den på PowerPoint og smækker den ind overfor. Nu har jeg min første kontrast. Død og liv. Måske er det noget af det her, som digtet rent faktisk handler om. Og sådan kan man blive ved, kigge på sit digt og lynhurtigt samle sammen og se. Nogle gange er der direkte kontraster og modsætninger i digtet. Og andre gange må man bare sige, jamen hvis der i digt er tale om et mørke, det kan vi jo så smække ind her på den her måde. Ja, så kan vi selv jo hurtigt tænke os det, jamen, hvad er modsætningen til mørke? Det er jo slet og ret lys. Hvorfor fik jeg slettet noget her? Sådan der. Vi kan selv opfinde kontrasten og se, jamen kan det hjælpe os til at forstå digtet? Kan vi blive klogere ved hjælp af at finde de her kontraster, som ligger i digtet? På langs. Også et godt eksempel på et begreb, vi kan smække ind her og sige, jamen digtet påstår, at man kan måle noget på langs. Og så påstår digtet faktisk også, at man kan måle noget lodret. To forskellige måder at anskue livet på. Og hvis man har samlet de der kontraster præcist sammen, så har man faktisk allerede der en chance for at komme lidt dybere ind i, hvad digtet betyder. Hvad det er for et digt, vi har med at gøre. Samtidig så skal man også være klar over, at når man skal analysere digte, så kan man virkelig operere i to planer. Hvis vi lige vender tilbage til digtet og læser de sidste to linjer, så kan I få fornemmelsen af, at det her digt af Benny Andersen, kys med det samme, før kysset rammer et kranium. Det er det, der står. Og så er det også det, man skal forholde sig til. Man skal altid først være helt skarp på, hvad er det reelle plan? Hvad er det, der står rent faktisk? Og det, der står rent faktisk, jamen, det er det, jeg har fundet et billede af her på venstre siden. Det reelle plan, det er, at man kysser et kranium. Sådan må det se ud. Og det er det billede, man skal have i hovedet. Når så man har fastslået det reelle plan, hvad er det rent faktisk, der står? Ja, så kan man begynde at snakke om billedplanet. Hvad er et kys, der rammer et kranium? Hvad er det et billede på? Ja, så kan man give sig ikke at kaste med forskellige forklaringer og sige, jamen det handler om, at der må være en, du har lyst til at kysse, der må være en, du elsker. Men det menneske vil jo endda ikke være her mere. Det menneske vil endda jo være væk, være dødt, være et skelet. Og er det så det, Benny Andersen vil have til at forstå noget omkring? Det der med, at det handler om at handle nu, og ikke bare vente med at give det kys, fordi de fleste foretrækker nok at kysse et levende menneske frem for et kranium. Så man kan sige, at samlet set, så når vi nu giver os i kast med digtene, så kan man starte to steder, sådan lige for at få hul på det, for lyrik kan sagtens være svært og indviklet. Man kan starte med at kigge på kontrasterne, og så kan man prøve virkelig at sætte sig ind i realplanet, hvad det der står, og først derefter kan man begynde at snakke om, hvad det alt sammen så et billede på. Og hvis man skal præsentere det for andre, så er det let, som jeg viste før, lige at trække det over i et PowerPoint, så man hurtigt kan præsentere det og vise det for de andre. Det var alt for videoen her, og jeg håber, I bliver lidt klogere på det der med, hvad er karakteristisk kendetegnende for den